Det er fedt det her. Der kommer der TV. Jeg var tæt på at ramme ham lige i skallen, mand. Kommer af. Hvad er det her derovre? Hvordan? What is this shit? Nu kommer han højt op. Ej, hvad laver jeg? Jeg kunne godt have ramt den der. Nej, jeg vil så sige, at vi kunne faktisk godt. Op, han er fremme. TV! Han rammer vildt, det gør han. Det er på. Yes! Nice! Hvad skete der, Morten? Vi fik dem! Jeg tror, som er god. Nå. Han var så væk. Det ved jeg ikke, hvornår sker det. Hvor er en anden krus? Jeg aner ikke, Morten. Jeg tror, han er nede i gaden eller noget sted. Lige bag høj. Nej. Altså. TV! Oj! Han er over bag den der mellemhøje bygning, folk altid står på. Han kommer sikkert ned i gaden nu eller sådan noget. Der var en A. Ja. Jeg har ramt ham. Ja, virkelig disabled. Vi skal bare over og finish ham, Morten. Yo! Fuck yeah! Woo! Go! Jeg aner ikke, hvor jeg skal finde dem henne der. Hvor siger du? Ned. Wow! Kommer nok. Han står mig nok bare lige nu. Op. Ej. Han rammer op med den kanon der, man. Det er fuldstændig. Ja, vi ramte slet ikke til Svinland. Nej, han rammer med alle. Det er måske op til 7, man spiller. Jeg fatter ikke, han må flyve bag det der høje hus hen. Wow, okay, ja. Der blev vi ramt af TV. Du er ikke ramt. Han er på venstre side af det høje hus der. Prøv at se, hvor han rammer, man. Det er langt. De flyver højt nu, tror jeg. Nej, hvorhen? Ja. Jeg kan umuligt løjse det der, mand. Hvad fanden, de bruger ikke selv? Go! TV. Det var close one. Jeg aner ikke, hvor han er. Jeg er oppe over det samme hus. Der er de ramt et eller andet, tror jeg. De rører i hvert fald. Nu rykker vi. Ja, han er lige hernede bagved. Ja! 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 Vi fik et point hver så.